Kamal, den eneste forskel på dig og de drenge, der spiser mad ud af skraldbunkerne er, du har fået nogle muligheder, som de ikke har fået. Sådan sagde min far til mig. Jeg var 6 år gammel, og vi var ude at gå en tur i Karachi i Pakistan. Jeg tænker tilbage på den samtale, når jeg møder en af Danmarks 56.000 fattige børn her i min gård på Nørrebro, med alt for slidte sko og en alt for stor jakke. Mit hjerte synker, når jeg møder Mohammed, som har fået endnu et afslag på sin jobansøgning, fordi han hedder Mohammed og ikke Martin. En ung mand, der har mistet troen på fællesskabet. Når jeg møder en kvinde, der er så undertrykt, at hun ikke engang kan bestemme over sin egen krop, tænker jeg, hvordan kan vi give hende mulighed for at få et bedre liv? Jeg kæmper for et samfund med lige muligheder og lige rettigheder. Uanset om man går med turban, tørklæde, kasket eller bowlerhat. Regeringen og Dansk Folkeparti trækker Danmark i en forkert retning. Trækker danskerne væk fra hinanden. Regeringen og Dansk Folkepartis politikere fremmer fordomme om indvandrere og graver kløfter imellem danskerne. Alt imens antallet af fattige stiger, og uligheden i sundhed vokser og vokser. Omkostningerne efter 9 år med regeringen og Dansk Folkeparti ved roret er ufattelig høje. Jeg tror på et mere tolerant, et mere rummeligt, et mere frit Danmark. Og jeg tror på, at politik kan forandre Danmark, hvis vi tør. Det starter med en ny regering. Der er en verden til forskel.